Kom så Tony. Nej, bare fordi du optager en United-mand, som er glad. Det var lige ud. Ja, okay. Den Superman-navn, jeg har fået, hvorfor jeg ikke helt har forstået. Sådan Thyssen er egentlig mit rigtige navn. Jeg kommer fra Hvidtand og ikke København. I Hvidtand er man enten fisker eller sømand. Vel er blevet købmand. I min fritid, der spiller jeg lidt bold. BK Klitten og K5, det er min hold. I weekenden, der går jeg i byen, og det er Bys og Fyn. Så nu er jeg så i gang med at synge Kvinde Min, en dejlig sang. Og skammede mig og stjålet af din kærlighed, du vil. Oh yeah! Oh yeah! Hvor du er stadigvæk akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt. Så inderligt. Tror du, vi skal følges ad til livet? Det er slut. Nå, det håber jeg. Ja, jeg gør. Ja, jeg gør. Så super sammen med mig i den varme nat. Så stjernerne, de vågler og blikker som beskat. De er jo ikke bange. Og deres sange. Hold mig fast i mig, når de fortæller dig, at der er tusinde mil imellem dig og mig. Nej! Tro det ej! For jeg er stadigvæk akkurat i det DJ Søren, du har styr på det der. Se ham nøje. Jørgen han sidder så ud til. Ja, vi skal danse i måneskin. Han er på 2 uger.